Medierne som den fjerde statsmagt. Kanyleteorien. 5W-modellen kan også ligge til grund for kanyleteorien. Den har den effekt, at den sprøjter information direkte ind i folket. Vi indtager direkte den information, vi får, uden at tænke videre over det, og udover det tager den heller ikke menneskers sociale liv i betragtning, den ser kun på afsenderens påvirkning. Totrinshypotesen. Den har fokus på, hvad modtageren gør med medieinformationerne. Medierne har ikke en effekt på befolkningen, og totrinshypotesen er blevet kritiseret for at blive forenklet, men var et væsentligt fremskridt. Referencemodellen. Over tid udviklede totrinshypotesen igen, og man fokuserer nu på, at mediernes påvirkning var noget, der foregik i grupper, og ikke kun opinionsledere. Mediernes budskab blev påvirket indirekte, man fortolkede budskaberne. Sahler og RAS-modellen. Denne model beskriver, hvordan den enkelte borger modtager information, receive, hvordan man lærer at acceptere noget information frem for noget andet, accept, og til sidst, hvordan det enkelte individ tager stilling ud fra ofte modstridende informationer, som hun er i besiddelse af.